Nå, men så siger vi goddag og velkommen til noget Battlefield, og vi har også Oliver med. Ej. Skal vi lande nu? Og vi skal beskytte... We have to protect them. Dernede. Der. Motor, jeg har den. Du har den. Helikopter. Nej, jeg kan ikke få fat i den. Færdig hvem? Oh! We are on heavy fire! Need backup! Need backup! Motherfuckers! Jeg skyder ham bare. Oliver. Hello friends! Hello! We're here to protect you! Og når jeg optager, så fryser dit skærmbillede på Facebook, eller på Skype. Eller ikke det fryser ikke, men det hakker bare. Kender det godt. Optager du også, eller hvad? Nej. Ja. Ikke lige noget i hvert fald. Jeg gør dem. Jeg kan godt lide, jeg kan se med varmesøgende. Flyv mod solen! Ej tak. Jeg kan ikke engang se. Jeg kan ikke se noget, Nikki. Jeg kan ikke engang se vores mænd. Hvor fanden skal er den idiotiske skyde? De er lige der. Altså det er vores venner, ikke? RPG! Jeg har den anden. Godt den one. Se, det er vores venner. Hallo! Det kan give dig flyve ordentligt, din idiot. Ja, jeg flyver sgu da hernede. Jeg flyver sgu da ordentligt. Up til! Det er fandme svært at se, når du flyver, mand. Okay, vent lige. I will give you a better view. Hvorfor kan jeg ikke bruge mine missiler? You are not you when you're hungry. Take a Snickers. Du kan ikke bruge missiler, det kommer der kan bruge missiler. Jeg har dem, jeg kan skyde med dem. Ja. Og der var en. Så nok der de bøssesvin, mand. Han flyver der. Der er sgu da ikke nogen, der flyver, mand. Jo, mændene flyver. Han er lige der. Lige. Kan du ikke se ham? Han er lige der. Lige der! Jeg kan ikke se flere. Det er sådan, man laver en uvandring i en helikopter. Er det ikke noget ved jorden eller sådan noget? Jeg kan ikke se den. Der var han. De kommer der. De er døde. Nej. Han er død ikke. Vi blev beskudt. Vi blev beskudt af. Så er han død. Hvor skal vi så hen? Det ved jeg ikke. Gider de snart rykke så, eller hvad? I touched the ground. And almost that sign. Oh yeah. Nå, nu I døde han. got it all under control, motherfuckers. Nu er han død. He's dead. Ikke? BMP. BMP! Hvad fanden vil han, jeg skal skyde? Jeg kan ikke se en skid. Jo, hvor det er sgu der kan bruge missiler. Ja. Jeg kan ikke se på det. Got it. Men I gider flytte tilbage igen? Det er sjovt, at militærteam altid skal hedde Bravo og Alpha. Det er faktisk pænt nederen. Hvorfor kan I ikke give sådan noget som diller for? Fordi det lyder mærkeligt. Det er team awesome. Ja, jeg har lige fået en ny gun, jeg kan bruge i multiplayer. Nu er jeg jo en revolver. Where the hell is all the people at? Altså, det er dig, der har varmesyn. Det er dig, der burde kunne se dem.
Vi kan også godt, men det kan jo ikke, når du bliver ved med at flyve rundt. Jeg kan ikke se en skid, hvad det er henne. Hvad fanden er den anden dernede? Men jeg kan ikke rigtig se nogen længere. Og de rykker også lige nu. Nicky, hvad med de? Hvor fanden er resten af dem? Nede under os. Der er det. Hvor er generalen inde? Generalen, der skal... Fuck! Skyd for helvede! Op til. Target hit. Hvad fanden ikke? Can you confirm the target? Så skyd den dog! Det der, det var lige et nærbillede af en BMP. I'm gonna shoot those bitches. Jeg kan ikke se de andre, men jeg kan ikke se en skid herfra. De er lige under os. Men jeg kan ikke se dem herfra. Har du lagt mærke til vores helikopter ryger? Nej. Det er lige det. Hallo, motherfucker! Hey, jeg så faktisk en YouTube-video, hvor der var en, der fløj den der drone i Battlefield. Og han fløj igennem menneskene, og så døde de. Okay. Det vidste jeg ikke, man kunne. Det gør jeg heller ikke. Nu kommer de sikkert til her. Nå, hvor er der nogle idioter, jeg må skyde? Kommer de dernede fra? Hello, friends, hello! Do you want some tea? Hvad skal vi? Nak. Okay. Skal jeg ikke, når vi har optaget den her video, så sætte sådan noget actionmusik ind, der... Jo, jeg havde ikke brugt min musik. Nope. Jeg kan ikke se noget. Jeg skal højere op. Jeg vender. Trøm er væk. Nu skal jeg lige se noget her. Jeg kan ikke se, hvad er han. Må du bruge noget sjov? Nej. Nej, ikke stop der. Jeg kan ikke engang se, om der er flere, jeg skal skyde. Nej, jeg kan godt bruge det. Jeg skal ikke kunne se, hvad der er, jeg er henne. Hvorfor føles det som om, vi flyver på hovedet lige nu? Det har jeg også ikke bagfra, din kejle. Shit. Den er død. Jeg vil også have nogle kills. Du tager alle mine kills. Hvor er de henne sådan? Der er nogen der. Vi skal ned og escort dem nu. Jamen der kommer sådan de der helikopter, der er også sat med, før det kommer og lander lige om lidt. Yes. Lige her. Vi skal bare lige se, at der kommer nogen. Faktisk. De kommer der, Nicky. Hallo. Ja. Det er godt, Nicky. Ham der. Godt. Hvor er de resten af dem? Der må være før her. Hvor er de? Jeg kan ikke se dem. Lige foran dig. Ja! Jeg skal ikke bruge varmesyn for det. Jeg gør dem. Nå, fly! Så du det, Nicky? Nicky, Jeg dækker os. Han kan ikke se os, vi er kamufleret. Au! Reload. That was some... Ja, jeg er på vej tilbage. Jeg kan ikke se nogen. Hvor er det er fordi, der ikke er nogen.
Nej, ikke flere lige nu, tror jeg. Jeg kan se helikopter, synes jeg. De kommer. Helikopterne. Ja. Jeg mener, der kommer en kampvogn nemlig ved sådan en BMP bagved os eller sådan. Kan du ikke lige flyve lidt op, altså? Nej, men lige nu sker der ikke så meget. Nå, men bare så da jeg kan nå at komme rundt og skyde den med... Jeg mener, der kommer... Jeg kan ikke huske det. Nå ja. Så gå dog ind med jer, mand. Det var rigtig chopper-style, det her, Nicky. Jeg kom så generelt af fucking skyder af røven. Det skal du nok lade være med, ellers så... Du kan risikere at springe i luften, og så får vi mission failed. Nå, nu skal vi se. Nu kommer der sikkert noget eller noget. Ja, det mener jeg nemlig, der gør. Det kunne jeg forestille mig. Nej. Ja, mission complete. You beat your previous best score. No shit, jeg har ikke spillet det før. Så tager vi den næste. Den er altså også meget sjov. Ja, men der skal vi vel ikke gå rundt eller flyve rundt. Nej, så klipper jeg lige den her del. Ja, med vi... Ja, skifter. Ja. Altså. Og så lægger vi også skruer vi også næsten ned for lyden, gør vi ikke? For spillet, hvis der vi kan på en eller anden måde. Jo. Og så smider vi actionmusik ind i stedet.